allesammen. Jeg vil gerne indrømme, at jeg har testet ekstremt mange Bluetooth-højttalere, og jeg elsker dem. Jeg elsker musik, og jeg elsker at høre musik, og der skal bare være smadret på hele vejen. Og jeg har fået tilsendt den her Bluetooth-højttalere. Det er Ultimate Ears Boom 2, og jeg indrømmer blankt, at den her, lige siden jeg så den allerførste gang, der har jeg synes, at det var noget af det fedeste, der overhovedet var. Og da jeg endelig fik mine fingre i den, ja, der var jeg ligesom en lille barn ved juleaften. Fordi den her, den kan så mange ting, som mange andre Bluetooth-højttalere virkelig, virkelig mangler. Men lad os nu bare starte med at lave en unboxing af den. Se, den kommer i den her cylinderpakke, som er der. Og ja, jeg har allerede haft den åben. Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Og tro mig, jeg har gennemtestet den. Her om bagpå, der står der, at der kommer lyd ud ca. 360 grader rundt om den. Den er IPX7 vandresistent. Og tro mig, det skal vi nok få testet. Så har den en batterilevetid på op til 15 timer. Og du kan stå omkring 30 meter væk fra den, hvis det apparat, som du sender med, det også kan sende 30 meter. De fleste de er omkring 10, men den her den er faktisk klar til, at hvis du har et apparat, der kan sende op til 30 meter, så kan du virkelig stå langt væk fra den. Og tro mig, du kan godt høre den på 30 meters afstand. Derudover, hvis du skulle have flere af dem, så kan du parre dem sammen, og så få dem til at spille sådan synkront. Så hvis du har en stående herinde og har en ude i køkkenet, eller hvis du har en stor fest, så kan du have dem sat sådan rundt om. Og så kan de alle sammen spille det samme på samme tid. Lad os nu bare få den pakket ud. Kommer det her rør her, og så er der den her runde cylinderindpakning. Og når man åbner her, så har du den. Voila! Her har du selv Bluetooth-højttaleren. Der er noget pondus i den her. Den er virkelig tung. Man kan godt mærke, at den er lavet af noget kram. Man er ikke bange for at smadre den her, når du trykker på den og holder den rundt. Man kan virkelig mærke, at det her, det er sgu kvalitet. I kassen, eller cylinderen, eller hvad vi nu kalder den, der er der også et låg her. Og når du åbner den, så kan I se, at her har du et ladekabel. Og så er der stykker til selve chargeren, som også ligger hernede. Det er den her brick, og det er en USB. Og der er forskellige hoveder til, så hvor end du er i verden, så kan du altid få strøm på din UA-boom her. Men sådan ser den ud. Du får den i alle mulige farver. Og skulle I være tvivl, så er den her blå. Heroppe i toppen er der en lille fordybning. Og nede i bunden af den er der en yderligere fordybning med en lille rille. Men når du trykker på den, så starter Bluetooth-højttaleren, og der kommer der den bedste lyd, der altid får mig til at smile hver eneste gang. Prøv at høre her. Jeg ved ikke, hvad der er med den. Jeg er bare tosset med det. Lidt længere herover af, der er der en lille udposning, og det er den, du bruger, når det er, at du skal connecte til dit apparat. Her foran på den, der har du et stort plus og et stort minus, og den bruger du til at skrue op og ned for selve højttaleren. Men hvis du holder begge knapper inde på samme tid, 70% charge. Så fortæller den dig, hvor meget strøm der er tilbage på. Og det er noget, som jeg har savnet på rigtig mange Bluetooth-højttalere. Fint, når du har dem. Du kan ikke rigtig huske, hvornår fanden er det, jeg har ladet den op. Den har 12 timers spilletid. Men hvornår var det? Hvor lang tid har jeg spillet? Det er ikke til at finde ud af. Og så sætter man den til, og så venter man på, at den er ladet op. Den her, den vil du altid kunne vide, hvor meget strøm der er på. Nede i bunden af højttaleren, der er der sådan en lille metaldims, som du kan bruge til at sætte den fast på et eller andet. Hvis du vil have den hængende et eller andet sted, eller hvad man nu kan bruge den til. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg vil få den brugt til noget som helst overhovedet. Og så er der sådan to små gummiflapper, og hvis du tager den ene op, så er det der, hvor du lader den indunder, og den anden, det er der, hvor du kan tilslutte til jack-jack-stik, hvis du vil være rigtig old school. Og grunden til, at de også er pakket så godt ind, det er netop fordi, den her, den er IPX7 vandresistent. Og det vil sige, at den her, den kan du smide ned i vandet på omkring en meters dybde, og lad den være dernede i omkring 30 minutter. Men kan man nu også det? Det skal vi nok finde ud af. Men til at starte med, lad os lige prøve og høre, hvordan den lyder. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, this new crazy mother. Så jeg har set rigtig, rigtig mange tester den her højttaler. Der er blandt en, der tager og smider ned i en stor mudderpøl. Jeg kan lige prøve at se et lille klip af det her. For this is also dirt proof as well for my testing. I also spray this down with, of course, a high pressure hose here. And again, no problems whatsoever. Og se, jeg bor inde midt i byen, så jeg kunne ikke lige finde nogen mudderpøl. Men jeg har en skål med vand. Og se, jeg har ikke prøvet det her, på trods af, at jeg har testet den her, og jeg har haft den med rundt. Så har jeg virkelig, virkelig haft det stramt med at skulle tage den her og dunke den ned i noget vand. Velvidende, at jeg har set på YouTube flere steder, at folk har gjort det. Så er det altid noget andet, når man selv skal til at gøre det. For jeg kan virkelig godt lide den her Bluetooth-højttaler. Jeg synes, den spiller pisse godt. Jeg elsker dens batterilevetid. Jeg elsker den
dens små features, og jeg er ikke engang begyndt at fortælle jer om den app, der følger med. For der følger nemlig også en app med til den her, hvor der er, du kan lave noget partyplay, hvor du er flere personer, der kan være med til at spille musik på den samme enhed, uden at du skal til at koble til og fra. Den har equalizer indbygget i sig i appen, så du kan stille på bassen, så det passer præcis til din musik. Og så er den super nem at tilslutte, når det er sådan, at du har flere af de her Bluetooth-højtalere. Og jeg ville ønske, at jeg havde flere af dem, for jeg kunne prøve at høre, hvordan det lød, når jeg fyldte hele lejligheden op med dem. Okay, jeg ved godt. Jeg står der. Nu skal vi til det. Jeg vil se, om den her den overlever nede i det her vand. Fordi det er sådan lidt en real life test. Der er sgu ikke nogen, der går ud og smider den ned i noget mudder. Åh, det kan godt være, man taber dem på et eller andet tidspunkt. Der er ikke nogen, der begraver den i noget mudder. Men det der med, at der er nogen, der spilder vand på deres ting, det er bare ting, der sker. Det sker på keyboard, det sker på telefoner, og det sker også på Bluetooth-højtalere. Here goes! 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have these cigarettes, Tom. Oh, this new crazy mother! Den er vandresistent, men ingen telefon fandme ikke. Det skal siges, at på trods af, at den godt kan holde til vand, den her, så kan den ikke flyde. Det vil sige, at hvis det er sådan, du dumper ned et eller andet sted, eller taber den ud i vandet, så synker den altså. Så lad være med det. Men det korte og lange det er, det her, det er en af de bedste Bluetooth-højtalere, jeg overhovedet har testet. Og den ligger i prisleje til lige under 1000 kroner, tror jeg faktisk, at jeg har set den til omkring 800 nu. Hvilket jeg synes er en rigtig, rigtig, rigtig god pris. Og jeg havde faktisk forestillet mig, at den kostede en del mere, den her. Det er alt, hvad jeg havde for jer den her gang. Nu vil jeg i gang med at vaske mit gulv og tørre mit bord af. Og så ses vi bare i min næste video. Kan I have det rigtig, rigtig godt.